mand! I skal lige høre, hvor fucking syg jeg er! Hvad så sker der? Mit navn er Abdul. Så testerne på ærger jeg aldrig fuld. Jeg er en troende muslim, og det glæder min mor. Jeg er hverken nemme stopper eller driver mor. Jeg prøver ikke at score de piger, som jeg omgås. Jeg bliver ikke fristet af en tøs, der brækker mos. Så katja, selvom du er slem, kommer du aldrig nogensinde i nærheden af mit hjem. Abdul, din slemme muslim. Giv mig en is og et halve mere. Så jeg fik ind. Abdul, han er gavmild, han vil bolle dig. Jamen, Abdul, er du ikke muslim? Jo, men slap af, jeg knipper hvide svin. Ej, men Abdul, hvad er det dog, du siger? Jeg siger, du er luder, ligesom alle danserpiger. Ej, okay. Jeg er en ordentlig syg gangster fra Islev kvarteret. Jeg har ingen hår på pikken, men den bliver barberet. Jeg har armen ikke gift, men jeg kan sagtens slå hårdt. Så bare vent og se til Lund, den bliver kort. Rækker fuck af politiet, fordi jeg er sej. Er det måske fordi jeg tror, de stopper mig, for jeg er ordentlig sort. Jeg kører Tupac-stil. Er du kvinde, kan du se min autoprofil. Abdul, jeg venter et lille kvarter. Men først synes jeg, du skal give mig en smule mere. Abdul, kom og tag mig. Abdul, han er gavmild, han vil bolle dig. Jamen, Abdul, du er stadig muslim. Jeg har sagt til dig en gang, du er danske svin. Ej, men Abdul, hvad er det for noget at sige? Du er bare en luder, og sådan vil du altid blive. Ej, okay. Wallah, der er andre gangster her, der giver mig ret i det, jeg siger. Anwar, David, Mohammed, Tariq, kom her.